Hej så sammen, hjertelig velkommen til den her video. Velkommen tilbage til min kanal. Mit navn, det er Glehim. Hvis I ikke kender mig, så hedder jeg Niklas. Rigtigt, det er sådan lidt det navn, jeg er født med. Jeg er 15 år gammel, snart 16. Og så svømmer jeg sådan rimelig meget. Så det er mig. I hvert fald, velkommen til den her video. I dag, der skal vi lave noget, som jeg glæder mig til super længe. Fordi jeg for nogle måneder... Okay, vel lige, hvor lang tid siden er lige? Den 3. marts 2017 lagde jeg en video op på min kanal, der hedder Drenge vs. Piger. Og den revolutionerede. Den ændrede hele Glehim. Alt. Den ændrede alt. Og det var en video, jeg kaldte for Drenge vs. Piger. Og det er faktisk lige gået op for mig, at jeg har præcis samme trøje på nu, som jeg havde dengang. I den video. Okay, lad os lige ændre det. Oh, det var lidt for fint. Okay, vent. Vi prøver lige igen. Nej. Heller ikke bedre nu. Vi prøver noget. Vi prøver med den anden hånd. Det kan være, det virker. Okay. Wow. Meget bedre. Så nu... Hvad? Nu, når vi har fået tøjet på... Okay, for det fjollet. I skal virkelig huske at følge min Snapchat og min Instagram. Der er sådan en QR-kode og Snapchat-navn, og jeg hedder Glehim. Både på Snapchat og Instagram. Så husk at følge mig der. Det vil være pissefedt. I Snapchat, det er der, hvor jeg sådan primært skriver til jer, hvis der er et eller andet, blablabla. Bla bla. Jeg har offentlig snap, så husk at følge mig. Det vil være super fedt. I hvert fald, jeg lavede den 30. marts 2017 en video, der revolutionerede, eller et andet ord, som jeg forstår den her kanal. Jeg lavede en video, der jeg kaldte for Drenge vs. Piger, hvor jeg lidt forklarer om nogle af de forskelligheder, der er mellem os drenge og pigerne. Altså forskellige ting, vi gør anderledes. Og der er virkelig nogle ting, som jeg har lagt mærke til også sidenhen, som... For gør vi ting anderledes, altså drenge og piger. Og sidste gang snakkede jeg også om, at jeg kendte ikke så meget til det her, fordi at jeg var single og gerne ville sætte mig ind i, hvordan pigers hoved fungerede. Men jeg har så sidenhen fået en kæreste, så nu har jeg også sådan et indblik i, hvad piger de tænker. Og hvordan de er, og lad mig bare sige det sådan, hvor er vi forskellige drenge og piger. Så i dag, der skal vi kigge på nogle af de forskellige ting, som der er mellem at være dreng og være pige, hvordan drenge og piger gør tingene anderledes. Snakker jeg lidt hurtigt, det tror jeg. Men lad os komme til videoen. Så, drenge versus piger 2. Vi starter med piger. For det gjorde vi sidste gang. Det skal lige siges, hvis ikke I har set den første video, så er der en link til videoen oppe i kortet her. Så gå op og klik, og så lad os komme i gang. Allerførste ting, som er mellem drenge og piger, det er måden, de sover på. Piger, de sover ret stille og roligt, ret ikke så voldsomt, som I kan se. Det går meget stille for os, og selvfølgelig, jeg har overrækket. Nej, det har jeg faktisk ikke. Piger sover virkelig stille og roligt. Drenge derimod, vi sover bare ikke. Vi ser bare Netflix. Vi sover ikke. Jeg burde virkelig sove. Næste ting, det er måden, vi laver morgenmad på, fordi vi starter med piger. Selvfølgelig, vi starter altid med piger. Forskellen er mellem drenge og piger. Piger, de er meget perfektionistiske omkring deres morgenmad. Alt skal være perfekt. Vi skal have det her i. Det skal ligge på den perfekte måde. Det er meget opsat og meget perfekt, og det skal være så sundt ud som muligt, hvis de skal tage billeder til Instagram til det. Det er der nogen, der gør. Drenge, ned med det. Drenge, de er meget mere lige til. Det skal bare ned. Det skal bare spises. Der er ikke så meget hips and hop med det. Det skal bare ned og spises.
Den næste ting, som er meget anderledes i forhold til, hvordan drenge og piger gør, det er, hvordan man ser Netflix. Fordi piger, de er meget pæne omkring, hvordan de ser Netflix. Det lyder forkert, når man siger pæne. Hvordan kan jeg ellers oversætte det? Men de er sådan meget... Det virker ikke så afslappet meget ofte af det. Girls, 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 girls. Right now, if you love me, Archie. Yeah, Shinu, yeah. You are so perfect. I'm not right. I've never been good enough for you. I hvert fald, det her, det er noget, jeg har fået fra min søster. Min søster sidder rigtig meget sådan oppe og sidder og følger med pænt og drikker kaffe til og sådan noget. Rigtig, rigtig pænt. Det gør drenge ikke. Lad os tage et kig på drenge. Fordi drenge, når de ser Netflix, så er det all in på det koncept, der hedder Netflix and chill. Det kan godt være, at der ikke er nogen pige, men det er stadig chill. Det er meget afslappet, og så ligger man sådan lidt i sengen og ligger lidt og sådan noget døser, du ved. Og så er der sådan lidt, oh my god. Det er virkelig, virkelig stille og roligt, det er virkelig hyggeligt, virkelig afslappende, i stedet for det der pis, pigerne har gang i. Undskyld mit sprog. Fuck, jeg svæver, jeg fan af ham der. Wow. Jeg slog ham. Hold kæft, den er sej. Kom nu. Svag pisser, mand. Ja, hun er bange. Den næste ting, som er virkelig, virkelig, altså det er nok den største forskel, der overhovedet er. Det er nemlig, hvordan de reagerer, når en person, man skriver med, ikke svarer. Fordi når piger skriver til en person, og personen ikke svarer, går de fuldstændig amok. Det går helt afsted med den. Altså, der bliver skrevet igen, og der bliver konstant svaret, eller skrevet, og de bliver sure, og hold fast, hvor går det amok. Baby, you light up my world like nobody else. Hallo. Clara. Hallo. God. Hallo. Clara. Clara. Drenge, skriv en sms. En halv time senere, der er ikke noget svar. Lige meget. De svarer sikkert om en halv times tid. Altså, der er ikke det store. De må svare, når de vil. Agtigt, ikke? Stadig ikke svare. Den sidste ting, som jeg synes er ret forskellig i forhold til, hvordan drenge og piger gør forskellige, det er børster tænder. Piger børster tænder igen meget pænt, meget fint. Sørger for, at alle tænder bliver børstet. De børster deres tænder de perfekte 3 minutter. Tandtråd hele svineriet. Men drenge, det er lidt mere rustikt, kan man vist godt kalde det. Lidt, der er ikke så meget styr på det, virker det som. Ja. Tusind tak fordi I har set med den her video. Jeg håber I kunne lide den. Jeg håber I synes at den var sjov. Jeg har modet mig mega meget med at lave den her video. Så hvis I gerne vil have en træer af drenge versus piger, så smid lige et like og skriv en kommentar nede i kommentarfeltet. Klik på subscribe knappen hvis du er ny på kanalen, eller bare ikke har gjort det nu, så klik lige på den røde subscribe knap. Det vil være skide monster fedt. Husk at klik på klokken, så du har styr på hvornår jeg lægger videoer op. Fordi det gør det sjovere for mig at lave de her videoer. Tak fordi I så med i den her video. Håber I kunne lide den. Husk like, subscribe, klik på klokken. Tjek Snapchat, Instagram, Glehim, begge steder. Tak fordi I så med. Adios.